Velkommen til endnu en boganmeldelse. I dag der skal jeg anmelde bogen, som hedder Principles, som er skrevet af Ray Dalio. Det er en forretningsbog, for en gang skyld. <laughs> I hvert fald i, i, løbet af de sidste mange bøger, her, jeg har anmeldt, har de handlet meget om psykologi og personlig udvikling og alt muligt andet end sådan en konkret business. Men den her er en businessbog, og jeg har glædet mig så meget til at lave den her anmeldelse. Det har også været rigtig svært, fordi der er sindssygt meget i den her bog, som er sådan brugbart. Altså hele bogen er bare propfyldt med information, og det er alt sammen noget, du kan tage og implementere i din virksomhed. Så det er svært at vælge, hvad man sådan lige skal snakke om, når man skal fortælle om den her. Men jeg kan i hvert fald starte med at sige, at den er fantastisk. Fantastisk businessbog, Ray Dalio, fantastisk. Hvis du ikke kender ham i forvejen, så prøv at google ham lidt. Han ejer en af de største øh, fonde i USA, altså sådan en virksomhed, hvor han hjælper andre med at, at håndtere deres formuer og investere dem rigtigt, så pengene de vokser. Øh, som hedder Bridgewater Associates, og øh, den har han bygget op, og, og det har været en meget succesfuld virksomhed i de sidste 40 år. Og han fortæller i, i bogen her historien om, hvordan han har bygget Bridgewater op, hvilke principper... Det er sådan set det, bogen handler om. Det handler om de principper, han har samlet op undervejs i sit liv og i sin rejse med at bygge den her virksomhed. Og dem giver han så videre. Så den er delt op i to dele. Den ene del hedder Life Principles, og den anden del hedder Work Principles og øh, det er egentlig nogle af de samme principper, men det er ligesom han, han skildrer bare mellem her er de brugt i sådan en mere privat sammenhæng i forhold til bare hvordan du lever dit liv til hverdag. og herover der er de brugt i en arbejdssammenhæng i forbindelse med hvordan du bygger en virksomhed for eksempel eller skaber en god arbejdsplads. og det er sindssygt interessant. Øh, Ray Dalio i hvert fald som jeg oplever ham når man læser bogen er Sindssygt logisk, sindssygt rationel. Øh, og, og alt i bogen er forklaret med sådan en fuldstændig kronologisk logik, som man kan følge fra punkt til punkt, og ligesom at han siger, øh, fordi sådan her, så bør du gøre sådan her, og det vil have de her resultater, og hele vejen igennem, så man bare tænker, ja, ja, ja. Det har du helt sikkert også ret i. Det giver perfekt mening, det du siger. Så, så virkelig en inspirerende bog, der, der giver mange sådan aha-oplevelser. Og vi skal prøve at dykke ned i noget af det, han skriver i bogen. Så jeg har jeg prøvet at vælge nogle ting ud her, som jeg synes er sindssygt interessante i forhold til sådan virksomhed og virksomhedens kultur. Og sådan helt grundlæggende, så siger han, at det de har skabt i Bridgewater som er så unikt, og som har skabt deres succes i de sidste 40 år, det er, at de har det, han kalder for et idea meritocracy. Og det vil sige, at de har et system, hvor det altid er den bedste idé, der vinder. Det er aldrig ideen, som kommer fra ham, som har flest kontakter, eller som har den højeste position i virksomheden, eller så videre, og så videre. Det er altid den idé, som med størst sandsynlighed er bedst, som vinder, og det er den beslutning, de så tager, det er den måde, de bevæger sig fremad med. Og så forklarer han jo, hvordan de har lavet sådan et Idea Meritocracy, fordi det kræver jo, at du virkelig har nogle solide mekanismer for, hvordan udvælger du, hvilke idéer du skal gå videre med, hvordan ved du, om en idé er realistisk eller ej, om du kan stole på den person, der kommer med idéen, og alle de her ting har han så nogle forskellige redskaber til. Og øh, blandt andet så bruger de sådan nogle baseball-cards i virksomheden. De laver mange sådan nogle personlighedstest, øh, så de får inddelt folk i nogle personlighedstyper og nogle, nogle kompetencetyper og alle sådan nogle forskellige ting, som de ligesom kan sige, at de her de er meget analytiske for eksempel, og de her de er meget øh, idérige og kreative, øh, men måske ikke særlig sådan kritiske eller analytisk anlagt og sådan har de sådan inddelt alle i, styrker og svagheder, og givet dem sådan point og sagt, okay, du er god til det her, men ikke så god til det her. Og ud fra det har de så lavet sådan nogle baseball cards, ligesom du kender det, eller fodboldkort, eller bilkort, eller hvad man skal kalde dem, hvor du ligesom har eller Pokémon-kort, øh, du ligesom har den ansatte, og så har du nede under, hvad har han af, eller hun af egenskaber og kompetencer, hvad har han eller hun af svage sider og stærke sider, og sådan nogle ting. Og ud fra det sammensætter de så projektgrupper og sådan noget, teams internt i virksomheden, og siger, okay, til det her projekt, hvad er det så for nogle kompetencer, vi har brug for, øh, og har vi nogle... Øh, øh, nogle mennesker, som ligesom måske har brug for noget sådan balance ved, at der kommer nogle andre typer mennesker ind i gruppen, har vi måske både brug for de her meget kreative typer for eksempel, og de meget analytiske, kritiske typer, så der kan komme nogen og komme en masse idéer, og så kan der komme nogen og ligesom øh, udfordre idéerne, så de kan komme frem til de rigtige, og sådan, det er meget simplificeret sagt, det er meget mere uddybet i bogen, men, men det er sådan princippet i det, at de har de her baseballkort, eller pokémonkort eller hvad man vil kalde dem, for de ansatte, så alle ved, hvad hinandens styrker og svagheder er, og i øvrigt ved de også, hvad deres egne styrker og svagheder er. Og det bruger de så til at sammensætte de her teams, så de ved, at de fungerer i hvert fald optimalt. På samme måde så har de det med øh, at vurdere folk i forhold til, når de kommer med input, så alle i virksomheden har det, der hedder en believability score inden for et givent felt. Øh, og den ryger hele tiden op og ned, den her score. Og der har han også nogle helt faste principper øh, for, hvordan ved du, at nogen er ligesom, øh, troværdige inden for et øh, givet område, og hvordan ved du, om de ligesom rykker sig op eller ned af på den her skala. Øh, men dem, de her principper bruger han så til at lave sådan en score, som alle så har hvor en believability score, en troværdighedsscore score inden for et givet område. Og det vil sige, når de så skal stemme i virksomheden omkring større beslutninger og idéer, eller de vil vedtage noget til et møde for eksempel, så kan de lave en afstemning. Og så kan de sige, at der er de her to forskellige ting, vi, to forskellige løsninger for eksempel, vi diskuterer om. Hvem stemmer for den ene, hvem stemmer for den anden. Så får de en helt klassisk afstemning. Det de så gør efterfølgende, det er, at de vægter de her stemmer ud fra den her troværdighedsscore. Så det vil sige, at hvis, hvis, øh, det kan godt være, at 80% har stemt for løsning A, og 20% har stemt for løsning B. Men hvis de 20% har stemt for løsning B, de er meget mere troværdige inden for det felt, som den her beslutning skal tages inden for, så vil det sandsynligvis stadig være dem, der vinder, fordi deres stemmer vejer meget tungere end de 80%, der ikke ved lige så meget, eller ikke er lige så troværdige inden for det her område. Øh og på den måde, siger han, så har de simpelthen lavet et system, hvor nogle gange så havde det været sådan, at der var de her 80% for eksempel, og de 20% på den anden side, og hvis man havde lavet en normal afstemning, så er de 80% jo vundet, og så har man taget den beslutning, men fordi de har de her vægtede afstemninger, så er det så de 20% for eksempel, der vinder, øh, og så har de taget en meget bedre beslutning, end hvis de bare havde lavet flertallet bestemme. Uh, og, og det siger han, det er sådan en meget essentiel del af den måde, de driver virksomheden på og De tager beslutninger på uh, Og generelt så tænker de meget over Eller han, Ray Dalio, tænker meget over beslutningstagning Hvordan kører du en god beslutningstagningsproces Så du ved, at du tager nogle forholdsvis gode beslutninger i din virksomhed Og så du altid prøver at komme så tæt på sandheden Og tage dine beslutninger ud fra sandheden Som overhovedet muligt og det her begreb af sandheden, det er noget, der sådan går igen igennem hele bogen. Også i de her sådan, life principles, hvor man bare snakker om livet. Han snakker meget om sit tidligere, sit tidligere liv, skulle jeg at sige, sit yngre liv, hvor han var i gang med at opbygge sin karriere, og hvor han har taget mange øh, dårlige beslutninger og, og taget fejl. Og han, og han siger, sådan, at det er næsten altid, fordi han har følt sig for, for sikker på sin egen viden. Øh, og i virkeligheden så, så var det sådan et, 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 et en skillevej for ham eller et skiftepunkt i hans karriere, at han gik fra at, at tænke øh, at tænke på, om han havde ret eller ej, til at tænke på hvordan han kunne vide, at han havde ret. Så det med at ligesom prøve at verificere dine egne tanker omkring et eller andet emne og hele tiden søge. Har han nu også ret i det her? Hvordan kan jeg vide, at jeg har ret i det her? Jeg tror, jeg har ret i det her, men hvordan kan jeg vide med så tæt på 100% sikkerhed som overhovedet muligt, at jeg rent faktisk har ret i det her? Og der har han så også en masse forskellige principper til, hvordan han gør det. Blandt andet noget, som jeg synes var lidt spændende, øh, fordi man kan genkende de her situationer, det er, at han siger, tit så har du en diskussion, for eksempel når du er ved at bygge en virksomhed op, så sidder partnerne og diskuterer et eller andet, og de er ikke helt enige. Øh, om hvilken vej de skal tage Eller hvilken beslutning de skal tage øh, Og han siger at Det som mange gør forkert Det er at de prøver bare at diskutere internt Og hvis ikke de sådan Altså enten så, så, øh, så bliver det en meget kort og meget dårlig diskussion Fordi de ikke kan finde ud af at diskutere Og så har han sådan nogle regler Han stiller op for om Sådan her diskuterer du på en ordentlig Savlig måde Som rent faktisk kan ende med at have Et, et resultat som du kan bruge til noget Frem for at man bare er blevet sur på hinanden, og man stadig har hver sin holdning, for eksempel. Så sådan, det har nogle regler for. Hvordan diskuterer du, så du rent faktisk har en god chance for at komme frem til noget brugbart ud af den diskussion? Så siger han, hvis ikke du kan komme frem til noget brugbart, øh, så er du simpelthen nødt til at eskalere diskussionen, kalder han det. Det vil sige, så er du nødt til at tage nogle nye ind i diskussionen, som ved noget mere om det her emne, end dig og den person, du sidder og diskuterer med. Og det kan jo enten være en anden i virksomheden, som måske er specialist inden for et eller andet område, eller det kan være en udefra, du kan finde frem til. Det kan også være, at man har et eller andet advisory board eller bestyrelse, eller et eller andet, hvor man har nogle eksperter på nogle områder, eller nogen, som måske bare har noget mere erfaring. Og det er faktisk en af de bedste måder, det er, man kalder det, triangulate og triangulere, altså at tage nogle andre mennesker, som har nogle andre perspektiver, som måske ved lidt mere om lige præcis det her specifikke felt, end du gør og så få dem til at kigge på de synspunkter, som dig og, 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 ham her, som du ikke kan blive enig med, har, for så at komme med deres tanker om det, fordi det kan være, at det giver jer et nyt syn på tingene, som kan gøre, at I så kan komme frem til noget. og det, han siger, at nogle gange kan det være nødvendigt at få sådan en person her udefra til simpelthen at afgøre diskussionen og sige, hvis det var mig, der sad i den her diskussion, så vil jeg tage den her beslutning. Og så simpelthen bare tage den, fordi at man så siger, at den her person er bare langt mere troværdig inden for det her område, end nogen af os er, så sandsynligheden for, at vedkommende har ret, er større, end at vi kommer frem til noget, som er bedre ved bare at diskutere mellem hinanden. Øh, yes. Så det snakker han meget om, det her med diskussioner og eskalerede diskussioner, og hvordan kommer du frem til noget fornuftigt uden diskussioner. Det handler også meget om, siger han, at kende sine egne begrænsninger, altså hvor er dine egne begrænsninger for, hvad du rent faktisk ved noget om, og hvad du kan komme med et øh, kvalificeret bud på, øh, fordi det er meget begrænset for de fleste mennesker, siger han. Altså, du skal jo helst have nogle specialister, hvis de skal kunne komme med nogle kvalificerede bud, og det er de færreste mennesker, der er specialister i meget mere end et eller to felter. Øh, så det der med at finde de rigtige mennesker til at tage de rigtige beslutninger, det er noget, han går meget op i, og øh, det mener han selv er en stor del af hans succes. Så gør han noget i bogen her, som jeg synes, jeg har manglet i så mange businessbøger. Og det er, at han trækker en rød tråd hele vejen fra sådan, naturens øh, love, kan man sige, og så ind i, i virksomheden. Og det han snakker om, det er øh, evolution evolutionen som han siger det er det er den kraft der har skabt alting, det er øh, udvældelsen den naturlige udvældelse evolutionen som går ud på at der hele tiden sker tilfældige mutationer og de mutationer som fungerer i deres omverden, de overlever og kan formere sig og kan skabe flere af sig selv og de mutationer som ikke fungerer i deres omverden Øh, de, de forsvinder, de forgår Det er jo i korte træk sådan evolution fungerer Sådan alting vi kender til er blevet skabt øh, Og det siger han, det er fuldstændig også sådan at Han tænker det her Idea meritocracy, som de har i virksomheden Og det er også sådan at han tænker om det er At have en virksomhed i det hele taget Alt hvad der ikke fungerer, det forgår Og alt hvad der fungerer, det skal blive og han siger, at derfor så er det i virkeligheden meget vigtigt i en virksomhed at have nogle parametre eller nogle systemer for, hvordan finder du ud af, om tingene rent faktisk fungerer, som de skal? Altså, hvordan måler du på, om tingene rent faktisk har den effekt, som de, de skal have, når du øh, laver et eller andet tiltag i virksomheden? Øh, sådan så du kan sikre dig den her evolution at det, der rent faktisk fungerer det også bliver der og bliver udviklet videre på, og det som ikke fungerer, det bliver sorteret fra. Det gør de jo så blandt andet ved at lave de her vægtede øh, afstemninger, øh, ved at sammensætte folk via de her teams her, og på den måde sikrer de sig jo ligesom, at tingene fungerer så godt, som de kan. Øh, og så har de også noget, der hedder, de, han har nogle principper, han kalder for Radical Truth, Radical Transparency og Radical Open-Mindedness. Og han siger, at det, det, ligesom, det er sådan nogle grundværdier, de har i virksomheden. Og det er det her med, at du skal altid kunne sige sandheden. Fordi sandheden er det vigtigste. Øh, sandheden er jo blandt andet det, der fortæller os, om ting fungerer eller om de ikke fungerer. Du skal aldrig være bange for at indrømme, at noget ikke fungerer, for eksempel. Eller indrømme, at du har lavet en fejl. Han nævner også et eksempel, hvor der er en eller anden højtstående øh, ansat, som har, øh, har haft styr på nogle penge fra en kunde. Det er jo det, de laver i virksomheden. Øh, og han har så lavet en eller anden fejlberegning, og kun har mistet en masse penge på det. Øh, og Ray Dalio skriver i bogen, at han kunne jo nemt have fyret ham her. Han har haft en god grund til at fyre ham her, den ansatte. Men det gjorde han ikke, fordi han synes, det var meget vigtigt at vise de andre i virksomheden, at det at lave fejl, det er ikke i sig selv en dårlig ting. Hvis du prøver på at skjule din fejl, det er en dødssynd i, i hans virksomhed. Altså det, det, er det, det er det værste du kan gøre mod virksomheden. Det er at lave en fejl og prøve på at skjule den. Fordi alt, alt, alle fejl, alle ting der ikke fungerer, skal frem i lyset, så du kan gøre det bedre, øh, sådan, så det ikke sker igen. Så du har den her evolution ved at alt, alle problemer, alle fejl, alle svagheder, alt hvad der sådan har en chance for at være en ulempe eller en svaghed for virksomheden, det skal frem i lyset, så man kan kigge på det og tage nogle beslutninger om, hvad man skal gøre med det, og man kan arbejde med tingene. Øh, og det lægger han meget, meget vægt på, det her med sandheden, og fortæller meget om, hvor, hvor stor en, en ulempe det er for nogle virksomheder, at de har skabt en kultur, hvor folk de prøver på at holde deres egen fejl hemmelige, for eksempel, eller Prøve at skjule dårlige resultater. Prøve at pynte på resultaterne og sådan nogle ting. Fordi i sidste ende, så er det jo bare at tisse i bukserne. Altså, det virker, hvis det ikke virker, så virker det ikke. Så skal du gøre noget andet. Så skal du finde ud af, hvad der er galt. Og så skal du finde en løsning. Og så skal du gøre noget andet. Øh, og det er, i virkeligheden, det er i virkeligheden de ting, jeg gerne vil fremhæve på den her bog. Øh, den er sindssygt kompleks. Altså, der er så meget i den her bog. Øh, det tog mig lang tid at komme igennem den Og det har også taget mig lang tid at finde ud af Hvordan jeg skulle lave den her øh, anmeldelse Fordi der bare er så meget Så øh, jeg vil helt klart råde til at læse den Hvis du laver virksomhed på en eller anden måde Så tror jeg du vil få meget ud af det Specielt hvis du er sådan en kulturmand Der godt kan lide at skabe En virksomhedskultur som Understøtter øh, Hvad skal man sige, kontinuerlig vækst I fremtiden øh, Sådan den her lige noget for dig For det er lige præcis det den handler om så øh, det var det. Klart anbefalesværdigt. Den næste bog, jeg skal læse, det er øh, Sometimes You Win, Sometimes You Learn. Øh, og den ved jeg faktisk ikke særlig meget om, så den kan jeg ikke sige så meget om. Øh, så, øh, så jeg glæder mig bare til at komme i gang med den, og jeg glæder mig til at lave en anmeldelse af den. Og øh, jeg håber, at øh, det har givet noget af det her hvis det har, så er du selvfølgelig meget velkommen til lige at dele videoen, hvis du synes, der er nogen andre, der kunne glæde af den. Eller abonnere på kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Så får du besked, når der kommer nye videoer. og ellers så må du bare have en pissegod dag. Vi ses.